Vi kan ikke måle og veje alt, heller ikke i byggeriet. Men vi kan godt være mere præcise i at vurdere og dokumentere arkitekturens kvaliteter. Der er ikke meget rødme tilbage. Og det, man føler, at der er plads. Altså, jeg kunne jo danse rundt, hvis jeg nu kunne. Og det er jo lokalernes størrelse, opbygning, komposition. Det er jo en fantastisk arbejdsplads. Jeg tror ikke, jeg ønsker mig noget andet, end at kunne gå og være her altså, sammen med gruppen. Det er nogle dejlige omgivelser. Denne film giver eksempler på, hvordan man kan arbejde mere systematisk og involverende med at vurdere arkitekturen og med hvilken gavn. I konsulentvirksomheden Carlsberg interesserer de sig blandt andet for, hvordan et byggeri rent faktisk fungerer for brugerne. Men noget af det, vi er rigtig dårlige til, det er det tredje ben i, hvad arkitektonisk kvalitet er. Det er jo, udover at være det konstruktive og det æstetiske, så er det jo også det funktionelle. Altså, virker det efter hensigt? Fungerer det? Og giver det, er det sundt at være i for mennesker? Trives vi det? Det glemmer vi at undersøge, og det skal vi blive langt bedre til. Og hvis vi gør det, så begynder vi jo at kunne få en lærende tilgang til den måde, vi bygger på. Hvor vi i mindre grad bygger på mavefornemmelse, og i højere grad bygger på viden. Og det er måske en af de aller vigtigste dagsordner, jeg ser for byggeriet i Danmark. Arkitekturens værdiskabelse afhænger af, om nogen oplever, at deres omgivelsers kvalitet gør en forskel for dem. Om det styrker deres fællesskaber, trivsel og sundhed. Her er det jo fantastisk flot, og man føler jo helt, der er luft omkring sig. Atmosfæren, hvis jeg kan sige det sådan, virker også meget mere stille og rolig. Jeg føler mig mere tryg ved at komme et sted, som udstråler, at det er professionelt, og at atmosfæren virker god og dejlig. Nogle har jo nemt ved lige at bevæge sig rundt og finde ud af, hvordan tingene fungerer. Men der er også nogen, som føler, at det er meget stort. Men det er virkelig dejligt, at der er plads til at kunne komme ind, at en kørestol kan komme ind ad dørene, eller at pårørende kan komme med. Og på den måde synes jeg, det er fantastisk. Jeg synes, her er enormt rart at være. Og jeg tror egentlig, sådan det helt overordnet, så føler jeg slet ikke, at jeg kommer på et... Nu tæller jeg mig til hospital, men jeg føler ikke, at jeg kommer og skal have noget med sygdom at gøre på den måde. Det ligger lidt langt væk fra. Der er nogle helt andre sådan meget mere bløde rammer på en eller anden måde, og det ser ikke så klinisk ud på samme måde som andre hospitaler. Jeg synes, det er en verden til forskel at gå til sin diabetesbehandling nu. Man føler sig ikke syg på samme måde, og jeg har det meget sådan det her med, at man er kronisk syg, men jeg føler mig jo ikke syg, så jeg har heller ikke behov for at komme i hospitalslignende omgivelser. Altså vi har en rigtig god fornemmelse af den proces, vi har været igennem. Så har vi så haft dialoger, rigtig, rigtig mange. I et helt år har vi holdt møder med alle brugergrupper. Så det er faktisk helt unikt, at vi har 3D-tegninger af alle rum, inden vi gik i gang med at detaljprojektere, så alle vidste, hvor stod skabet, hvor stod computeren. Så de ting har været handlet rigtig meget på plads, inden vi gik videre. Ikke? Det er dejligt at have plads omkring sig, når man er i sin arbejdsrum, kan man sige. Både i behandlerrum, men også her, hvor vi har vores værksted, at der er plads til, at vi kan stå 2-3 stykker herinde. I projektet Troldhedestien gennemførte man en effektmåling for at kunne vurdere projektets visioner og målsætninger ud fra parametrene fællesskab, som dækker social inklusion, ejerskab og engagement, som dækker selvværd, uderum som mødested, som dækker fysik, udelivsaktiviteter, som dækker adfærd og nye handleformer, synlighed om områdets muligheder, som dækker kommunikation. Brugergrupperne blev i den forbindelse fulgt og interviewet over nogle år. Det vi er rigtig glade for, og som andre sikkert også vil være rigtig glade for, tænker jeg værkstedet derinde. Og at der er nogle nyttige opgaver, som man kan gå til. Og måske være en del af opbygningen af nye områder. Det handler rigtig meget om, at mange af de her mennesker har et ejerskab over stedet. Og
stolthed over at have været en del af projektet helt fra starten af. Og for eksempel har vi haft nogle kørestolsbrugere, som har været med til at teste vores shelters undervejs, om vi har fået lavet de faciliteterne rigtigt, så man også virkelig kan komme ind og bruge dem med en kørestol. På Steno Diabetes Center Copenhagen er materialvalget vigtigt for brugernes oplevelse af den arkitektoniske værdi og er samtidig et udtryk for en gennemtænkt og nødvendig prioritering. Vi kan ikke vinde alle kampe, men her der er vi gået ind og sagt, nu det her træ, de her haver, en forholdsvis industriel facade, men hvor vi har fået noget varme ind i det, men en teknisk superprodukt. Ikke for mange elementer, men noget, der klart spiller sammen, og som man oplever flere steder i bygningen i interessante og nærværende situationer. Det er jo flotte materialer, der er brugt. Superflotte gulve. Og noget, der også er ret fedt her, det er, at selvom der er meget højt til loftet, så er akustikken faktisk ret god. Det er egentlig lavet rigtig godt. Hos Karlberg arbejder de med et refleksionsværktøj, der kan anvendes flere gange i løbet af en designproces og give vigtig viden, når man vil arbejde mere systematisk med at vurdere den sociale værdi i det byggede miljø. Den kan bruges, når man sidder med et projekt og egentlig gerne vil diskutere, jamen skaber det her projekt? Det kan godt være, at det bliver et meget smukt byggeri. Det kan også godt være, at det teknisk hænger sammen og økonomisk er bæredygtigt. Men giver det egentlig værdi til de mennesker, der skal bruge det? Effektprismens 6 dimensioner kan holdes op mod projektets design og visioner og give anledning til at stille centrale spørgsmål til byggeriets sociale effekt. Det samme kan man gøre, når man er færdig med et projekt. Så kan man hive den frem og sige, skulle vi lige prøve at snakke om, hvad er det for en værdi, det her byggeri skaber for dem, der bor det? Giver det faktisk mental velvære, og hvordan gør det det? Det er klart, når man laver et projekt i den her størrelse med så mange interessenter inde, så vil der være forskellige kulturer, der skal mødes og tilpasse sig i forhold til både en måde, man arbejder på, og måden, man møder behandlingsmiljøet på. Men alt i alt virker det til, at der er ved at danne sig en god ny hverdag for dem, der bruger huset herude. Ikke? Og det er sådan set nok en af vores fornemmeste opgaver, det er, at det er et sted, folk trives. Både som ansat og som bruger. Man snakker rigtig meget om diabetes og bekymringer. Og det er ikke fordi, at nu forsvinder alle bekymringerne, men det føles ikke som den samme konfrontation med en sygdom, når du kommer her på samme måde, som hvis du gjorde i et lidt mere klinisk miljø. Man skal hele tiden måle brugerne. Og hvem pokker lige brugerne? Jamen, det er jo både de ansatte, men det er særdeles i grad dem, der har diabetes, deres tilfredshed med det, vi gør. Hele tiden er det godt? Kan det gøres bedre? Kan det gøres anderledes? Det andet ben, det er, at der skal være gode sundhedsmål. Det vil sige, at folk skal leve længere med sygdommen. De skal få færre komplikationer. De skal have et rigtig godt liv, god livskvalitet. Det er et andet mål. Og det tredje er, at tingene skal gøres anderledes, gerne smartere og gerne billigere. Jeg ved, at hele ideen i det har jeg fået at vide mange gange, det skulle være, at læger, sygeplejersker og brugere ligesom gik rundt sammen med hinanden. Men den oplevelse har jeg egentlig ikke, fordi jeg har ikke rigtig set nogen læger eller sygeplejersker, når jeg sidder i et hjørne. Og det er der jo nok også nogen, der vil synes var rart. Men jeg synes personligt også, det var rart på det gamle Steno, det her med, at der kom altså, de forskellige læger og sygeplejersker ud og ligesom kaldte en ind til konsultationen. Så der kunne jeg måske godt savne lidt mere nærvær. Det er måske en af de ting, der ikke helt er lykkedes herude, men det kan jo være, at det kommer.